Mohammed-tegneren Kurt Westergaard trækker nu en gruppe islamkritikere i retten. Trods fogedforbud brugte foreningen Stop Islamiseringen af Danmark i weekenden Vestergaards tegning til demonstration. Nu vil den aarhusianske tegner have erstatning. Og nu er det på tide, at vi står sammen. Foreningen Stop Islamisering af Danmark demonstrerede søndag i Aalborg. Bare pis ud fra det her dejlige danske land, men læs for... Her brugte de trods et fogedforbud Kurt Westergaards tegning af profeten Mohammed. Kurt Westergaard ønsker af sikkerhedsmæssige årsager kun at medvirke i et telefoninterview. Den tegning, den går specielt på den islamiske terrorisme. Det er den sammenhæng, som tegningen hører hjemme i, og derfor skal den ikke bruges som et indslag i en unuanceret hets mod den muslimske befolkningsgruppe. Fodforbuddet blev nedlagt af byretten i Aalborg fredag, men foreningen Stop Islamisering af Danmark mener ikke, at de har brudt fodforbuddet. De dækkede nemlig tegningen til med et tørklæde. Vi har ikke forbrudt os mod noget som helst. Jeg vil sige, at det her, det er at sammenligne med, hvis man tager det med Anders Sands stemme, så bliver man sagsøgt af Walt Disney. Altså, det er jo helt hen i vejret, det her. Den vurdering er pressejurist Olaf Jørgensen uenig i. Foreningen havde også tegningen liggende på deres hjemmeside 2 dage, og sammen med den tildækkede tegning, mener han, at foreningen taber sagen. Så jeg forventer, at den opfølgning, der vil ske på sagen, betyder, at bødestraffen og erstatningskravet bliver væsentligt højere end normalt i sådanne sager. Så må vi jo samme ud og samle nogle penge ind. Jeg er ikke bange for det. Men netop det, at det vil være sådan et enormt beløb, det skræmmer dig ikke? Jamen altså, jeg mener, at ytringsfriheden er det vigtigste. Der er ikke noget, der er vigtigere end det nu. For Kurt Westergaard betyder pengene ikke så meget. Han håber bare, at sagen nu sætter en stopper for foreningens brug af tegningen, indtil sagen bliver afgjort i retten. På den måde kan jeg få lov til at sige, at jeg absolut lægger afstand til Anders Gravers Petersen og hans demonstration. Det kan tage op til et halvt år, før byretten i Aalborg har behandlet sagen. Og hvor meget en erstatning og en eventuel bøde kan løbe op i, er der ingen, der vil give et bud på i dag.